Hej folkens. I kan se, at jeg ikke er på snebakken. Hvor er filmen, kameramand? Nu er jeg kørt ned ad den. Okay. Og det virker. Hurra for mig. Hej folkens. Mit kameramand har vist det her, ikke? Så jeg der ikke ved, hvordan man gør. Altså, når man gør det der, så går den den vej. Når man går tilbage, så går den den vej. Men når jeg skal gøre sådan her, så går jeg simpelthen rundt. Så nu gør jeg det. Og det lykkedes! Wey! Suverænt godt udført. Nu vil jeg gøre det igen. Ja, fantastisk. Oh yeah! Sådan, det lykkedes. Ja. Yeah. Og så lykkedes det for mig. Se snart. Okay.